Han får sgu da rigtig hud. Må jeg betale dig? Pjerrot. Og det er altså ikke for at hentid til, at du ikke har ring. Ja, 2 centimeter. Husk det mig Ej, det er ikke min næse, hvad jeg får. Du skulle have undersøgelsen. Er det bedste hårdt, ikke? Ja. Det er der. Vi spiller op, der. Ja, det lugter rigtig dårligt. Nej, jeg skal bare finde ud af, hvordan jeg skal tage billedet. Har du hvad for en parfume bedst? Champol, Burberry, i blå, eller... Burberry Sommer bedst. Jamen, er du med røde? Er du med røde? Kan jeg sgu ikke huske, jeg mener til din hvide. Jeg har den røde. Han vil ikke. Nu skal det være så. Din næseår er helt lysebrød nu. Jeg har været... Nøgenburt med sødtjek. Jeg tror, jeg køber, hvad det... Tak. Nu får jeg sådan en lyserød kæld. Hvad er det? Jeg er på halsen, og er lovlig. Hvad skal jeg så nu? Nana, så min tur. Hvad får jeg for det? For hvad det Skide. Ren hud. Hallo, du får et kys af Nana. Ja. Det skal være meget. Ja, okay, Nana kysser dig. Jeg har ikke hovedet, ikke? Ja. Hallo, nu er min tur. Skal jeg give dig den på? Ej, seriøst? Nu begynder jeg at gøre det. Ej, Tommy, jeg har bevæget mig i 4 måneder. Det er også du ikke. Ej, syg du er, mand. Jeg kunne have talt. Optag mig. Okay, Nana, jeg åbner den. Ej. Det bliver en god video med dig, det her. Med på. Her, tager vi det. Jeg skal være rigtig pæren. Ansigtsmaske på mark. Nej, det er ikke en maske, det er min rigtige hud. Det er fordi, jeg det er min egen rigtige hudfarve. Jeg kan sådan lidt at mig fra den. Okay, godt, vi kan gå sammen. Hvis du har mere af det her. Det behøver sgu ikke. Er det ikke hele ansigtet nu? Ikke i din pande. Og så lav det bare lidt. Som du får på der. Du må ikke være sag! Han er gået. Han får stadig noget. Hov, det gør jeg. Nyt! Spad! Jeg skal have spad! Jeg er lige ved at blive kørt ned, mand! Ja, det er sjovt.